Det er et godt sted, og vi er godt blandet sammen alle sammen. Det er okay at være sig selv. Da jeg startede i 1. G sidste år, der fik jeg rigtig hurtigt en følelse, ligesom hvis man gik på efterskole. Race against the clock, you chase a thrill on the ride, and you just can't stop. Need highs and lows to survive. Det er et lille gymnasie, altså, men alle kender hinanden og siger hej på gangene. Det giver sådan en tryghed ved, at man ved godt, hvem der er her, og lige meget hvem du er, så vil du blive set. Jeg synes, det er fedt, at man lærer en masse at kende fra nogle andre byer af også, fordi der kommer jo en stor omkreds, at de kommer til Tørring. Der er ikke rigtig sådan klikker dannet på forhånd, før man kommer hertil. Der bor folk bare for langt væk fra hinanden til, at det kan ske. Jeg synes, lærerne er rigtig gode til at arrangere sådan nogle ture, så vi også kommer ud af huset, men samtidig også får sådan verden ind til os. Det er jo også noget, der gør undervisningen lidt varieret og spændende. At man ligesom forholder sig til den verden, man lever i også, udover bare det, der står i lærebøgerne. And you write your story. Jeg synes, at lærerne her på stedet de er rigtig gode til at have kontakt med eleverne og sådan være lidt personlige på planen med dem også. Hvis der er en elev, der har det svært, så gør de faktisk, synes jeg, rigtig meget herude på skolen for at hjælpe dem. Der er plads til, at hver enkelt elev kan få lidt mere opmærksomhed, når der virkelig er brug for det. Så har de også rigtig mange gode tilbud til dem, der også er rigtig gode til skolearbejde. De kan komme med på noget uden for Tørring Gymnasium, f.eks. matematikelever, sådan nogle eliteelever, og der er alt muligt forskelligt, som man kan vælge. Det, at der ikke er så mange, jeg tror virkelig, det fremmer sådan fællesskabet sådan klasserne imellem. Både fordi, at der ikke rigtig er noget hierarki, og så også fordi, der er så mange aktiviteter sådan klasserne imellem og overgangene imellem. And you write your story. Alle kan snakke med hinanden, lige meget hvilken overgang de går på, og lige meget hvem de er. Det synes jeg, det er det bedste.